har vi lavet en remoulade. Jeg elsker remoulade. Jamen, det er kødremoulade. Jeg elsker alle former for remoulade. Ja, og der skulle være okay med remoulade til alle. Tak. Jeg elsker remoulade. Tak. Jeg skal prøve den her remoulade. Mig, som der elsker remoulade, Nicolaj. Jeg elsker simpelthen remoulade. Det kan også godt være godt. Altså, det kan være godt.